Jeg har så valgt at høre om det velfærdsstatens udfordringer, og så de demografiske udfordringer, den voksende ældrebyrde. Og så lige et kort resumé, det er, at der er færre aktive ældre i kommunerne, og der kommer flere og flere ældre, og der er færre, der bliver på arbejdsmarkedet i længere tid, så der er flere ældre at forsørge hele tiden. Og så er det bare problematikkerne og redegørelsen for, hvad der kunne være godt og skidt ved det. Ja. Og problematikkerne det er, at der er mellem fra 2003 til 2050 er 17% færre aktive ældre. Og derfor så er folk nødt til at være hurtigere færdige med uddannelsen og komme hurtigere i arbejde. For ellers så bliver der nogle økonomiske problemer. Desuden så er de ældre også nødt til at vente nogle år med at gå på pension, eller førtidspension, eller efterløn. Fordi der er simpelthen ikke økonomien til, at de kan blive pensioneret. Og så løsningerne på det her, det kunne være, at den almindelige vækst og velstandsstigning betyder, at Danmark vil være dobbelt så rige i år 2050. Og ellers så vil folk være nødt til at blive 4-5 år mere på arbejdsmarkedet, eller være 1 år hurtigere færdig med uddannelse, og så bruge 4 år mere på arbejdsmarkedet. Så er problemet løst. Og ellers så kunne folk arbejde 3-4 timer mere om ugen. Desuden så siger de også med argumenterne for, at det her det ikke er et problem, at folk de bliver friskere og friskere, og derfor også vil kunne være længere på arbejdsmarkedet. Men som vi ser med stigningen nu, så er det jo ikke det, det viser. Det viser et faldende antal ældre på arbejdsmarkedet, og der er flere og flere ældre, der ser det som en velfærdsrettighed, at de skal kunne gå på pension, når de er i den alder her. Og derfor så er der 2 forskellige sider af sagen. Der er en positiv og en negativ. Ja. Det viser sig, at ældrebyrden i år 2040 betyder, at hver person over 60 år vil være 2 i job til at tage sig af dem. Og det betyder, at der vil være færre til at tage sig af dem, fordi i 1960 var der 5 i job. Og der skal også være nogen til at tage sig af de her ældre. Ja. Og så har jeg faktisk valgt at perspektivere den lidt til den anden, vi kunne vælge omkring reformkapacitet og udfordringer. Fordi der siger de jo, problemet er, at politikerne de simpelthen ikke gør noget for det her. Og der mener jeg, at det er rent faktisk lykkedes for politikerne, deres lykkelse, at få en forringelse af den her ældrereform. Og på den måde i nytårstalen få Danmark til at forstå, at hvis vi bliver ved med at have den her vedvarende velfærd, så er der nødt til at gøres noget. Og især andre sektorer af kommunerne er ramt. Især sundhedsvæsenet, som er ramt af voksne ældre, og de får hele tiden dårlig økonomi, fordi der er ikke nogen penge, der bliver tjent ind. Og det gør, at sundhedsvæsenet de skal indstille sig på at kunne klare flere opgaver for færre penge hele tiden, og derfor stadigvæk imødekomme patienternes ønsker og pårørendes krav om nye opgaver, og de vil jo nøjes med den pleje, de kan få for penge. De vil gerne have den bedste pleje, og det giver jo også et stort pres på sundhedsvæsenet. Ja, så derfor så er min konklusion, at de ældre de er nødt til at blive længere på arbejdsmarkedet. Fordi det er ikke en velfærd, der er på nogen måde økonomi til, eller ressourcer til. Så hvis vi bliver ved med at have det velfærd, vi har, og have den lægehjælp, og det sundhedsvæsen, og de ældreboliger og ældrestøtte, der er, så er folk nødt til at blive på arbejdsmarkedet så længe som overhovedet muligt.